Så er vi igen på Fyns Hoved. Nu er det faktisk næsten et år siden, vi var her sidst med en flok flamingo-lappedykkere. Dengang der var det en lille hyldest til Kerteminde Festivalen, eller Kirsebærfestivalen i Kerteminde. I år der bliver det, hvad jeg kalder forårsgrønne lappedykkere, som skal udsættes her på spidsen af Fyns Hoved. Sidste år lykkedes det over al forventning. Det er meget spændende, om det kan lade sig gøre i år. Men lad os give det et forsøg. Sidste år der var jeg så heldig, at strøm og en lille smule vind på meget kort tid fangede de her små flamingo-lappedykkere og lod dem drive til havs. Og jeg har en lille svag mistanke om, at det faktisk er ved at lykkes igen. I år er der ikke skrevet nogen beskeder på de små kære fugle her. Den eneste hilsen der er, det er, at det er en forårsgrøn farve. Fordi vi for et par dage siden gik ind i den sidste forårsmåned, maj måned. Jeg kan lige have den sidste efternøler med. Den var blevet fanget i tangen. Men det lader til at vi lykkes igen. De er på vej til havs. Og så er det jo så interessant med de rigtige fugle derude, de ser til at få besøg af nogle forårsgrønne lappedykkere. En fantastisk forårsmorgen. Fuldstændig blikstille. Klokken er 6:30, og solen har været på himlen et stykke tid.